Det her er så Bornholm, vi står på, og vi går ikke nærmere end hertil, fordi vi er faktisk ved siden af et såkaldt ismonster for havets dyb. Den soler sig, den kan godt lide at sole sig, og på et eller andet tidspunkt, ja, så forsvinder den. Og vi står så og kigger og venter på, at den bevæger sig, for nu har vi fundet den sådan her, og vi venter på, at den giver liv fra sig. Vi har hørt, at den er farlig, så vi tør ikke at bevæge os nærmere. Men ja, som sagt, så venter vi på, at den har solet sig færdig og bevæger sig, og så kan vi så se dens ansigt og dens ædlere dele. Og håber at se den rejse op og tage et spring ned i havets dyb og forsvinde. Og vi glæder os meget til at observere den her begivenhed. TV-galskabet. Vi har så eksperten her fra selveste Bornholm, Gitte Frode. Hvad ser du i det her monster? Er den som sagt et kendt fænomen her på Bornholm? Det er et meget, meget sjældent fænomen, at vi får besøg af den slags ismonstre. Specielt på den her årstid. De plejer som regel at lure i starten af august, og der nærmer sig kysten, hvor de søger efter hunner, som gemmer sig under klipperne her. Vi kan se, de har opholdssteder omkring klipperne. De spiser tang, små fisk. Og hvis vi kigger nærmere på den her store han, der er ikke nogen tvivl om, at vi har med en han at gøre. Hvis man kigger lidt under dyret her, så ser vi, at der stikker noget skråt ud til venstre, og det er meget symptomatisk for en han af den her størrelse. Vi går ud fra, at det er en cirka 3-4-årig han, vi har med at gøre her. Og den er også i den lidt farlige alder, hvor den kan være aggressiv. Så vi må ikke gå tættere på end det her? Det er faktisk, at vi allerede overskredet dens privatsfære, vil jeg sige. Så vi er lidt ude i en situation, hvor vi godt kunne risikere et eventuelt isangreb. Hvornår har I sidst set den her isskabning? Jeg vil sige, det var i vinteren, jeg husker det som der var i går, vinteren 1842. Der så vi en ude i horisonten lige komme ind og hilse kort op med finnen, som det hedder, isfinnen. Og der turde den så ikke nærme sig mere, for den var ikke så sulten på det tidspunkt. Det kan godt være et dårligt tegn, at de faktisk kommer så tæt på kysten nu. Måske mangler der føde ude dybere på havet. De vil gerne ind og måske tække lidt mad fra menneskene. Så det bedste, man kan gøre, hvis man tør gå så tæt på, samle lidt tang til den, og så gerne smide det over og løb igen. Vi siger tak til Gitte Frode, og jeg synes, vi skal forsøge, bare fordi, at vi er jo i fjernsynet, og vi skal jo have lidt action. Vi prøver lige at gå lidt nærmere. Kom. Vi kan tage lidt lidt tang. Vi er sgu ligeglade med tang. Kom. Kom. Ja, jeg kan ikke se den store fare i det her. Ja, nu kommer hun med tang. Hun har jo nok forstand på det. Her har vi den meget... Ja, jeg er egentlig lige glad med det. Jeg har lyst til lidt action her. TV-galskab!